Jeg havde ikke regnet med at vinde. Jeg synes, den var svær. Jeg synes, alle os, der var nomineret, var pissegode, og jeg synes, at de andre er bedre end mig på mange måder. Så jeg var meget overrasket. Meget glædeligt overrasket. Jamen, det betyder rigtig meget for mig, fordi det er jo en branchepris, kan man sige, på den måde, at det er mine kolleger, der har bestemt, hvem der skulle have den. Så det betyder rigtig meget, fordi det er folk, jeg ser op til, der har bestemt, at jeg skulle have talentprisen. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig og min lille selvtillid, der ikke rigtig er der nogle gange. Pengene, de skal bruges på at lige prøve det der med at have nogle penge på sin konto. Fordi når man laver det her, så går der mange år, før man begynder at tjene penge. Så jeg har sådan rimelig meget gået i nul hver måned de sidste 5-6 år. Så nu skal jeg bare hygge mig og tillade mig selv at have fri en gang imellem. Ja, altså jeg skal lave mange spændende ting det næste halvårs tid, og så kan penge jo også bruges på at lige have lidt tid til at blive bedre til at lave stand-up, i stedet for at skulle lave alle mulige andre ting for at tjene til dagen og vejen. Så det kan man helt sikkert se mere til mig det næste lange stykke tid.